Hold da, jeg har startet. Godt, jeg filmer. Hold kæft, hvad er det, I laver, mand? Okay, ikke slå, kun brydning. Og så er det klar. Godt. Pas på min bil. Hvad helvede laver I? Det er jo bare videre fra øret, mand! Jeg skulle sgu da ikke tegne mig! Og du skulle da ikke have de hulfylde, mand! Det er godt noget, du ikke engang kan den amerikanske fodbold. Vil det? Det ville sgu da gå hen til. Hvad fanden er det for noget ord? Det ved du sgu da ikke. Der er ingen garanti på, hvad I finder i perlestenene. Nej, mand, jeg er ved at være gammel, mand! En hvad er kan sige stop, når man ikke vil mere. Så. Pas lige på døren for helvede da. Jeg ved, hvor mange slå spark. Opel! Ikke for tæt på Opel, når I slåsser. Jeg skal. Og breaker, og så